Jamen, morgen internet, 18. marts 2022. Jamen, stadigvæk udsat borger, så at sige, på bostedet Skibby Høj i Skibby. Fantasien har haft ekstreme vilde grænser der, så at sige. Jeg er autist, og jeg er velsignet, så at sige, med ADHD og Aspergers. Og som det også går igen i mange af mine andre videoer, jeg bliver udsat for massivt omsorgssvigt, og der er ingen, der gider at hvad skal man sige, tage hånd om det. Og i den her video, der vil jeg ligesom, som i alle mine andre videoer, så at sige, må nok hellere skynde mig at sige, at det her jo efter min mening og min opfattelse, der er ingen dommer, der har, hvad skal man sige, godkendt min påstand. Og jeg tager, hvad skal man sige, skarp afstand fra enhver selvtægt eller handling i mit navn for de uhyrligheder, jeg påstår og har været udsat for. Det står for egen regning. Det vil jeg overhovedet ikke sættes i forbindelse med. Naturligvis, hvad skal man sige, ønsker jeg oprejsning, genoprejsning, eller hvad fanden det nu hedder, erstatning. Selvfølgelig gør det. Der er ikke noget der, men det er retfærdighed alt det her, men jeg vil ikke sættes i forbindelse med nogen chikane eller noget som helst af nogen hverken. Ja, nogen som helst involveret i det her. På noget punkt. Det vil faktisk blive meget. Fjendsk over, så at sige, om der er nogen, der skulle finde på at chikanere nogen eller noget som helst i mit navn, eller i udsatte borgers navn, eller whatever, grundet inspiration fra nogle af mine videoer. Ja, det var sådan en længere intro der. Men til sagens kerne, jeg blev i starten af juli 2022 forsøgt anmeldt for, eller forsøgt anmeldt, whatever. Jeg ved faktisk ikke helt præcis, hvad det er, der er sket og ikke sket. Fordi politiet, som jeg ser det, efter min mening og min opfattelse, Nordsjællands Politi nægter rent faktisk at samarbejde med mig om det her. Jeg har forklaret dem, at jamen, prøv at høre, det her, det er jo noget, der er nogle falske anklager mod mig og ting og så her, og jeg opfatter, at det her, det er for ligesom at sværte min troværdighed og min person og sådan ting og så her, og ligesom for mig, ja, så Skibby Høj kan fortsætte med at gøre, hvad de har lyst til at gøre, og det er ligesom kernen her, det er lyst til at gøre, og ikke hvad de skal gøre, hvad de kan gøre og sådan ting og så her. Men altså i starten af juli, at jeg forsøgt anmeldt, eller anmeldt, whatever, for nogle trusler mod en medarbejder her på Skibby Høj. Hverken det, at jeg er anmeldt eller forsøgt anmeldt, fordi igen, der er ikke rigtig nogen, der gider, kan, vil, og sådan nogle ting, og så er det, giv mig et egentligt svar, et eller andet undskyldning, eller noget som helst, på noget som helst, for noget som helst, osv. Det er ikke dokumenteret i min patientjournal, så at sige, fordi Skibby Høj, det er et behandlingssted, så den journal, de nu fører på mig her på Skibby Høj, gennem det journalprogram, der hedder Gura, jamen det er min patientjournal, og den skal jo ligesom være retvisende, og den skal ikke være fuld af alt muligt indforstået kodesprog og ting og sager. Hvis man har lidt, hvad skal man sige, baggrundsviden, så vil man godt kunne tyde nogle forskellige ting og sager, men der står ikke noget direkte om, at jeg rent faktisk har troet en medarbejder i min journal. Det står der ingen steder, noget som helst om. Så, og der står så heller ikke noget om, at jeg har forsøgt anmeldt for det her. Så
Derfor så påstår jeg naturligvis, at det er en falsk anmeldelse, fordi man kan ikke anmelde nogen for noget, man ikke har dokumenteret, da det rent juridisk set jo derfor ikke eksisterer eller er foregået. Altså, der er en grund til, at der er noget, der hedder lovpligtig dokumentations- og notatpligt. Det er så, man ligesom kan dokumentere, hvornår det her skulle være sket, og jada, jada, jada. Men det er ikke noteret i min journal, og alligevel så er jeg så forsøgt anmeldt, så at sige, for det her til politiet. Og at det her, det er som sagt ikke er noteret, og hverken jeg er skulle være en eller anden påstået hændelse, og at jeg hverken hændelsen eller den her anmeldelse, så at sige, det har jeg oplyst til både Ankestyrelsen, Socialtilsyn Hovedstaden, Styrelserne for Patientsikkerhed og Patientklager, Gribskov Kommune, som er min handlekommune, handle, de laver ikke en skid, sidder og klør sig selv i røven, undskyld mig, Frederikssund Kommune, som jo er der, som er det, som Skiby er en del af, så at sige, og i øvrigt så er Skibyhøj også et kommunalt bosted. Så jeg sidder og slås med alle mulige juridiske konsulenter og alt muligt, så yes. Men jeg har også oplyst det her til Folketingets ombudsmand, og jeg har naturligvis også oplyst politiet om det her. Men ja, jeg er jo udsat borger, så at sige, psykisk udsat borger, psykisk syg, whatever, trods jeg bare autist. Jeg ser ikke ting, der ikke er der. Jeg hører ikke ting, der ikke er der. Jeg har bare meget svært ved at slippe ting. Jeg er meget impulsiv. Jeg er ikke meget impulsiv. Jeg kan ikke styre mine impulser, så at sige. Hvis der er et eller andet, jeg lige får lyst til at gøre, jamen, så gør jeg det. Så kaster jeg mig over det, uden ligesom at planlægge det først og finde ud af, jamen, hvordan jeg kommer derhen, hvor jeg egentlig gerne vil hen. Fordi det kan jeg ikke finde ud af selv. Jeg sidder muligvis og bukker frem og tilbage som Rain Man i den her film, der også er Rain Man, med Dustin Hoffman og Tom Cruise fra 80'erne, vel nok. Det gør jeg ikke, men derfor så behøver jeg jo ikke være autist. Hvad skal man sige? Det kan man jo altid se på det her projekt Klar til Start, som jo på et tidspunkt var i nyhederne, alt det her med godmorgen Danmark, god aften Danmark, god nat, og ham her, der før i tiden hed Bike Intro. Jeg har ingen kontakt til familie, bekendte og venner og ting og sager, og det har jeg heller ikke lyst til. Så man kan sige, at jeg har det lidt ambivalent med at nævne det her, fordi jeg synes egentlig, at jeg har ret til det, men igen, det er jo sådan set bare som et eksempel. Det er en ung mand, som arbejdede i Fakta, eller i hvert fald blev filmet arbejder i Fakta i Græsted. Ole Emil Bue Petersen, det er faktisk min halvlillebror. Han sidder jo heller ikke og bukker frem og tilbage eller noget. Han kan jo sagtens snakke og har også kørekort og det hele der. Altså, han er jo ikke... Der er ikke noget galt med ham. Så... Igen, blot lige for at understrege, jamen bare fordi jeg ikke sidder bukket frem og tilbage, så kan jeg sgu godt være autist alligevel. Og jeg har ikke nogen gråzoner, så at sige. Altså, det vil sige, jamen altså, enten så kontakten tændt eller slukket, 1 og 0, jeg har en meget binær tankegang, kan man også kalde det. Så hvis folk overtræder loven, jamen så har de overtrådt loven, og så skal de straffes. Altså, der er ikke nogen gråzoner for mig der, altså. Fordi hvis der er en lov og en paragraf for en regel og så videre, jamen så er den der for en grund, så er den der ikke bare for sjov skyld.
Når man er udsat borger, psykisk syg, så at sige, og man er fuldstændig alene, og man ikke har nogen at læne sig op af, og tænker, så får man sgu hug i retsstaten Danmark. Det gør man. Det er jeg rigtig ked af. Men i hvert fald, det må det være slut herfra. Så, og igen, den her video, den er alene, hvad der er post, hvad jeg har oplevet, så at sige, påstår jeg, og mine meninger og opfattelser osv. Og jeg tager skarp afstand til enhver, der skulle føle sig inspireret til at chikanere eller tage hævn i mit navn eller whatever. Det vil jeg overhovedet ikke sætte i forbindelse med. Nok ønsker jeg retfærdighed og oprejsning og ting og sager og erstatning osv. Ja, ja, det gør jeg. Men at fise rundt og opføre sig, skal vi kalde det, usiviliseret overfor ledelse, medarbejdere, whatever, her på Skib i Høj, det vil jeg faktisk ikke finde mig i overhovedet. Det samme med hvad der efter min mening er en inkompetent Gribskov Kommune, inkompetent Frederikssund Kommune og Ankestyrelsen og Styrelserne for Patientsikkerhed og klager, og igen det samme med Nordsjællands Politi. Jeg vil ikke finde mig i, at man sætter mig i forbindelse med noget, jamen det her, det gør vi imod jer, fordi at jamen, vi skal søge retfærdighed for den her unge mand, der er blevet udsat for de her ting og sager. Så ja, det fordi igen, det er bare noget, jeg påstår, det er noget, jeg... Det er min mening, og det er min opfattelse. Så ja, man skal synes, man skal være skeptisk og faktatjekke og så videre og kildetjekke. Så ja, det var vel egentlig taget blot det. Så ja, men morgen herfra i hvert fald.